Mit navn er Cassotte. Det er mig, der har malet dette portræt. Kunstner, maler, menneske med mere, og de er... Erengards styrke er mig imponerende. Og det er ikke svært at se, hvor den kommer fra. Hold op med deres sluder. Det husker jeg ikke. Jeg plejer altså at være ganske god til at huske ansigter, men jeg kan slet ikke huske deres for den aften. Jeg beklager, det er ikke min mening at fornærme dem, men det... Fornærme mig? De gør, som de vil. Jeg vil vise hende det maleri, jeg har skabt af. Og netop da, i det moment, vil hun vakle. Der vil hun blive den rose, som lader alle sine blade falde ved et eneste vindpust og står nøgen tilbage i deres kongelige højhed. Når først man overgiver sig til lidenskaben, følger kroppen efter. Når hun ser maleriet, så vil hun ganske enkelt besvime.